Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Videoen den er præsenteret og betalt af Netflix. Vi har set The Christmas Chronicles på Netflix. Ja, og den er mega sjov. I filmen er der nogle sjove alfer, som har inspireret os til at lave nogle pranks på mor og far. Ja, og lad os vise, hvorfor nogle pranks vi har lavet på mor og far. Yes, så vi står her ved bilen. Det er mor og fars bil. Vi har tænkt os... Det er tungt. Vi har tænkt os at pakke bilen ind i gavepapir. Hele bilen! Yes, der er ikke så meget. Lad os bare gå i gang. Hele bilen er nu pakket ind i gavepapir. Det har kun lige taget 45 minutter eller sådan noget. Nej. Easy peasy. Så lige om lidt, der kommer mor og far hjem til deres gave her snart. Så skal vi have deres reaktion, der er. Vi vender lige tilbage, når de kommer. Nej, de kommer, nej. Ja, de er der. Nej. De går derned. Kom. Surprise! Hvad? Er det vores bil? Ja. Er det en ny bil, eller er det faktisk den gamle, der holder ind bagved? Jamen ja. Du må jo åbne din pakke og finde ud af det. Det synes du er sjovt. Det er faktisk kæreste. Ej, I har gjort det. I har da haft travlt. Vi har kun lige været over på en enkelt øl. Det er en gennemført pakke, det her. Det må man sige. Det synes jeg godt nok. Nå, det er en prank. Ja, hvad tror du ellers, det var? Du har ikke lavet riser i, nu er det. Så mor og far, de er på arbejde, og mig og Naja, vi er alene hjemme. Så jeg tænker, at vi skal lave en prank på dem. Naja, har du en idé til en prank på mor og far? Max, vi kunne lave den kæmpe nisselandskab i mor og fars seng, så de slet ikke kan bruge deres seng i hele julemåned. En kæmpe hvad? Et kæmpe nisselandskab, ligesom det her, jeg tegner. Det her, det er, at vi bare skal fylde hele mor og fars soveværelse med nisser og bare sådan en nisselandskab, man altid ser. Ja, sådan de slet ikke kan bruge deres seng i hele julemåned. Hvordan er det? Det lyder som et idé. Lad os gå i gang. Så er vi over oppe i soveværelset. Der er en mag, så skal der sne på. Og som sagt, så laver vi jo et kæmpe nisselandskab her på sengen. Der er bare alle mulige julenisser. Og den kæmpe kasse nejer hun på hende før. Den her, den er fyldt op med juleting, som der bare skal på sengen. Det er bare at gå i gang. Der kommer et nu. Ja, det er bare at gå i gang. Let's go.
Ja. Okay, så skal vi vel også slukke vores lampe her. Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Det er noget af det arbejde, vi har fået lavet her, Naja. Jeg tror, mor og far, de kommer sådan til 10 minutter eller et eller andet, så... Nå, og det ved du simpelthen bare. Ja. Vi vender lige tilbage, når... Vi har fundet gemmestedet. Nej, vi vender lige tilbage, når mor og far kommer hjem. Okay, så gør vi også det. Nu kommer mor og far hjem, og det er tid til, at pranken, den går i gang, Naja. Naja, hun går bare ned, og så råber hun... Mor og far! Mor og far! Max har ødelagt jeres seng. Og så... Ja, så, nej, de kommer ned. Surprise! Ej, hvad har I nu lavet? Ej, far. Hakker, hvor laver I meget ulykker, altså. Godt se. I har lavet travlt, hva'? Ej. Ja. Ej, hvor er det vildt. Altså, hvis det ikke var min seng, så ville jeg synes, det var pænt. Og I får selv lov til at tage det ned igen. Ej. Ja, men det kan vi jo ikke gøre, for det er jo et nisselandskab, og det er jo jul, så det kan vi da ikke gøre før efter jul. Ej, det magter jeg simpelthen. Ved I hvad? Sove hernede på gulvet. Jeg synes bare, I er for meget, ja. Jamen, det er da helt voldsomt. Har du også været med til det, Musse? Ja, det har jeg. Din lille Laban. Hvor skal vi sove, skat? Vi skal sove i stuen hele december. Ja, der er sofa til rådighed. Nu laver I ikke mere prank på os. Vi kan ikke have det. Tak fordi I så den her video. Det betyder rigtig meget for mig og Naja. Ja, det gør det. Smid like og subscribe og kommenter, hvis I fandt den her video interessant og sjov. Så må I bare have det rigtig godt. Hej.